Yes, så er jeg hjemme igen. Det var 192 på min kassekredit igen. Men lad mig nu komme gennem resten af året her. Mangler halvanden måned. Det her år, lad mig komme gennem resten af året stille og roligt på en pænlig måde. Det har været langt år. Langt over, og jeg har bare siddet på låget her i det lille hele år. Så jeg skal sidde på låget her på det ene resten af året, også jul og nytår. Så lad os bare komme igennem lige de sidste 6 uger. På en behagelig måde der. Så det betyder så ikke, at jeg skal spise helt vildt. Jeg købte 8 af de der Paris to. Skal vi smide dem i fryseren med det samme? Så det er 5 kroner. Skal jeg også købe brød og vin og brød og alle mulige gode ting. Så laver lige, må lige pakke ud. Så laver en ekstra video. Vi spiser noget mad. Købt her en måned. De her, de skal med sammen nu. Så og på slik til 30 op. De her mange, der lige skal fryse med det samme nu. Så spiser vi ikke nogen her, så er der masser af andre gode ting. Jeg lægger ind på gulvet her. Sådan. Så skal vi lave et par rugbrødsmad. Kylling, bacon salat. Lige lægger den ned. Det er så 32 kroner stik eller så. Lad os lige gemme det her. Jeg har spist 3 stykker på vej hjemme i cyklen. Så gemme den, og så gemme kartofler. Det tror jeg. Købt sådan en, det var sådan 29.570 gram bolle. Kan man lige prøve at smage, hvordan er den en dag? Altså, koster så 40 kroner for 700 gram. Så der er ikke sådan, der er ikke så meget forskel. Jeg købte det her frisk grupper. Når de spiser 3-4 skiver, så er der sådan 2 osteboller, som nok skal gennem. Og så er der sådan 4 wienerbrød. Så lad os lige komme ind ad døren. Min sko er pjaskvåde. Det ligger masse vand ned i kælderen. Det kommer selvfølgelig fra mit kælderrum. Der kommer vand op ad gulvet. Mit kælderrum sejler ud der. Ejendomskontoret har været 2 gange bange på, fordi de var inde i mit kælderrum. Så det må de selvfølgelig godt. Men der kommer så vand op og gulvet i mit kælderrum selvfølgelig. Men det er så heldigvis så tomt. Så med dagen og lover, der er så 4-5 cm vand. Men altså, der er så meget vand der, så ryger det altså op i skoene, og der ligger sådan 3-4 cm. Og lige få noget tøj ind. Stille, men altså, lad os lige komme igennem de sidste 6 uger på en behagelig måde, uden jeg mangler sådan noget. Så lad os lige prøve.
Det betyder selvfølgelig ikke, at jeg skal købe helt vildt ind, men jeg skal også købe også noget, jeg skal bruge i december. Det har jeg også gjort købt, der er køkkenrulle. Det der er rugbrød og pålæg, jeg deler mit mad, ja. Så de her sokker er våde, de skal lige op på radiatoren, du. Man skal lige hænge, skal selvfølgelig ikke ligge der. Og de skal op på noget varmt. Så lad os hænge dem her op. Og så den der hue også våd. Den er ikke våd, den er fugtig. Skoene er våde, de skulle stå herude. Skoene skal bare stå, de må ikke, skal ikke stå, der er ikke noget varme ude i min indtryk. Så de skal bare stå her. Jeg kan stå der under, herunder. Her er det dejligt varmt på varmen. Jeg har købt en popcorn. Lad os gemme den også. Lad os spise noget rigtig mad. Lad os gemme det, så får du 7 kroner. Og så lad os gemme det. Så køkkenrulle. Så når du tænker ud 21, så synes jeg godt køber en mere. Så det hele ved at fandme må ligge lige den liggende et andet sted. Så der mangler så 6 måneder over her. Det løber fredag morgen. Så jeg vil lige lave en ekstra video, hvor jeg spiser noget af det her.